Hej, jeg er lige ved at pakke mit dykkerudstyr til et natdyk i aften. Jeg vil lige prøve at gennemgå det udstyr, jeg plejer at have med, når jeg er på natdyk. Jeg har en Prima-lygte, som er den kraftigste lygte, som jeg har med. Det er godt at have en, der er rimelig lys på, for man kan kun, når det er mørkt, se det, som er i lyskejlen nu. Så har jeg altid en backup-lygt. Det er også et must. Hvis ens primære lygte den går tom for strøm eller går i stykker, så er det vigtigt at have en backup-lygte med. Den behøver ikke at være så kraftig som ens primære lygte. Jeg vil sige, hvis ens primære lys går i stykker, så skal man alligevel bare søge mod land. En anden vigtig ting er kompas. Som jeg lige nævnte før, så kan vi jo kun se det, der er i lyskejlen, så det er sværere at orientere sig på et natdyk end på et almindeligt dyk. Så det er vigtigt at have et kompas med. Og de fleste kompas, de virker på den måde, at hvis du lyser på dem, så absorberer skiven lyset, og den vil lyse op i et stykke tid. En vigtig ting omkring din dykkercomputer, det er, at du lige tjekker, at du faktisk kan se den, når det er mørkt også. Enten skal der være baggrundsbelysning, eller også skal der være en med et fint display, som man kan se, selvom det også er mørkt. Nogle af dykkercomputerne, som ikke har baggrundsbelysning, de virker lidt ligesom kompasset, hvor du kan lyse på dem med din lygte, og så vil den lyse op i et stykke tid. Så har jeg lidt ekstra med, når jeg er afsted. Når jeg går og gør klar, så har jeg sådan en pandelampe på. Det er bare sådan en billig en på AV-eksperten. Men det er rart lige at have noget lys, så man ikke går og falder over tingene, eller glemmer noget, når man er ved at tage udstyr på. Så har jeg tit 2 cykellygter med os. Det er bare sådan nogle billige nogen til en 20'er i Fakta. Den ene, den sætter jeg på min flagstang, som står inde på land. Og grunden til at gøre det er for, at nogle steder, hvor man dykker, så er der måske ikke lige naturlig lys i nærheden, lygtepæle eller lys fra en by eller noget. Så kan det være svært, hvis man ligger ude i vandet, og der er helt mørkt, og orientere sig om, hvor man skal ind mod land. Så der plejer jeg at hænge den røde cykellygt på mit flag. Den anden, den hvide, den plejer jeg at sætte til at blinke, og så putter jeg den i sådan en plastikdunk, og så binder den fast til min bøje. Plastikket i plastikdunken, det virker sådan lidt som sådan en lysleder, så hele den her dunk her, den vil lyse op, når lygten den ligger inde i den. Så det er også en rigtig nem måde at kan se bøjen på. Hvis man er flere steder og bliver væk fra hinanden, så er det bare at søge hen mod bøjen. Der er en dykker for enden af snoren. Jeg tror, det der var omkring udstyret. Jeg skal bare lige ned og have fyldt et par flasker, og så afsted. Så er vi klar. Der er 3 basale lygtesignaler, som man skal kunne, når man dykker om natten. Det første, det er OK. Og der bevæger du simpelthen bare din lygte rundt i en cirkel, så du ligesom tegner en cirkel med lyskejlen foran din makker for at markere OK. Når du har gjort det, så fungerer det ligesom et almindeligt OK-tegn, at man forventer at få et OK-tegn tilbage. Nummer 2 signal, det er opmærksomhed. Der bevæger du din lygte i en op- og ned bevægelse for at signalere, at du vil have din makkers opmærksomhed. Det tredje lygtesignal, det er, at der er noget galt. Der bevæger du din lygte fra side til side for at signalere til din makker, at du gerne vil have hans opmærksomhed, og at der er noget galt. Lygtesignalerne kan sagtens bruges om dagen også, og det er en rigtig god ting, hvis man alligevel svømmer rundt med en lygte, og så kan bruge den for eksempel til at give OK-tegn med. Så slipper man for hele tiden at vende sig om og kigge på hinanden for at give det OK-tegn. Det er meget nemmere med en lygte. Så er bilen pakket. Yes. Min makker Jens Henrik, han kunne ikke i dag, så jeg har taget Torgild med i stedet. Vejret, det er ikke så fedt i dag. Det blæser rimelig meget, så jeg har taget lidt tidligere afsted for at lige tjekke, hvordan vandet det ser ud, inden det bliver mørkt. Det er sidst i oktober nu, så der bliver rimelig hurtigt mørkt. Så det gør nok ikke så meget, jeg er lidt tidlig på den.
Man plejer ellers normalt at sige, at sådan dyrelivet om natten, det topper sådan efter et par timer efter, at solen den er gået ned. Så skulle der være allermest gang i det, og så fortsætter det resten af natten. Nå, så det gjort klar. Torgild, er du ved at være klar? Ej, for fanden, Torgild. Du kan sgu da ikke dykke i den trøje der. Du må simpelthen blive på land. Det er jo en af de fede ting ved et natdyk, det er, at der er rigtig mange dyr, som forsvinder, men der er endnu flere dyr, som kommer frem om natten, og som også større fisk og det, der søger ind mod land, når det bliver mørkt. Så går de ind langs stranden og jager. Det betyder også, at dykkestedet ikke behøver at være særligt dybt. Der går flest dyr inde på det lave vand. Hvis det er første gang du natdykker, så er det en god idé at dykke et sted, du er kendt i forvejen, eller i hvert fald have en makker med, som kender det sted, hvor du dykker. Det kan også bruges til at puste lidt liv i et gammelt dykkersted, som er blevet lidt kedeligt, fordi det giver en helt anden dimension, når man dykker om natten. Og her i den mørke tid er det jo super fedt, at man kan bruge natdykning som fyreaftensdyk, når nu det ikke er til at komme afsted om dagen, eller i hvert fald mens det er lyst. Når vi er ved at være klar og komme i vandet, og det er lidt uroligt. Det blæser nok cirka 12-15 sekundmeter lige nu, så vi har fundet en krog, hvor der lag. Der er desværre ikke så dybt, så det kan være lidt svært at holde videoen stille. I kan se, det gynger lidt i ålegræsset her, og der er ikke sådan meget mere end en meter dybt her, hvor vi lige er gået i. Men vi prøver at svømme lidt ud af, så ser jeg, om ikke det bliver lidt mere roligt. Det er super fedt at se, at der stadig er en del ålegræs herinde i den inderste del af Ebeltoft Vig. De fleste andre steder, og der er det faktisk ved at være væk, og der er mudder det meste af det. Og hvis man kigger ned i ålegræsset, så er der utrolig meget liv. Der er rejer og limit-krabs og tangsnare og tangnåle, og jeg kan blive ved. Og især her om natten, når dyrene de rigtig kommer frem. Der var endda små torsk, som I kan se, der står inde og gemmer sig her. Det er også fedt at se, at de er begyndt at komme lidt tilbage, de her torskeyngel. Hvis bare der er nogle steder, hvor de kan gemme sig, så er vi begyndt at se dem lidt. Det er bare desværre alt for få steder, at der er nogle gode gemmesteder til det her torskeyngel. De her stankelkrabber, dem var der også en hel masse af, der hang og svajede i ålegræsset. På sandbunden helt inde på det lave var der endda også et par fladfisk. Men da vi sådan kom ud, hvor der ingen ålegræs var, og der kunne man begynde at se det her hvide lilagen, det lå oven på den hvide sandbund. Her kan I se dunken med lygten, der er bundet fast i bøjen. Den er sådan rimelig nem at se. Nu er der godt nok lidt vand på linsen, men den kan man sagtens få øje på langt væk fra. Og herinde mod land kan man sagtens se lygten, der blinker inde på flagstangen inde ved bilerne. Vi er kommet op igen, og det blæser sjovt nok stadigvæk, men vi har taget lidt varm kakao og en kæmpe træstamme med, så må ikke det går, vi lige kan holde varmen, til vi skal hjem. Hvis du kunne lide videoen her, så giv den lige et like, og husk også lige at abonnere, så får du besked, når der kommer en ny video på kanalen her. Hvis du skulle have nogle spørgsmål, eller nogle kommentarer, eller nogle flere gode råd til natdykning, så er du meget velkommen til at skrive en kommentar i kommentarsporet. Vi ses derude. Hej.